Velkommen tilbage, så klokken lige ved at være 12. Jeg har ikke set noget som helst. Jeg har ikke set noget Netflix i dag, fordi jeg var optaget at lave videoer en måned. Yes, men jeg er nået til... det er sæson 12. Nej, sæson 1 stadigvæk. Episode 12. Jeg er ikke blevet færdig nu, fordi jeg faldt i søvn i går. Jeg mistede også min internetforbindelse et par gange i går. Min bredbånd wifi, jeg mistede den, så jeg må finde min trådløse internet frem til min mobiltelefon og bruge denne her. Så jeg har også lavet videoer i dag. Jeg står op kl. 9, så det er jo altså ikke mere end 3 timer siden jeg stod op. Så man må ikke, jeg skal nok gøre den her færdig i dag. Vi skal nå at gøre de der halvanden episode her. Og så skal vi i gang med sæson nummer 2. 10, der er så kun 10 det. Der er så 3 mindre end i går. Så skal vi prøve at gøre det færdigt i dag til episode 12. Så vi skal se en masse Netflix fra nu indtil midnat. Det var jo 45 minutter og sådan noget. Skål. Det er det, vi skal lave i dag, men jeg skal også til at gå lidt tur og sådan noget. Det gider vi ikke lige i dag. Det er jo dejligt vejr og sådan noget. Jeg er jo tvært, må jeg skrue lidt ned på lyset. Skruen skinner solen af vinden her. Jeg vil skrue lidt ind ned. Vi skal se Netflix og hele dagen her. Og drikke cola, så kan man gå tur i morgen eller sådan. Men jeg har ikke tænkt mig at lave en video hver eneste gang, jeg lige ser en time, og så skal jeg lave en video hver eneste gang. Jamen jeg gør det, fordi jeg kan simpelthen ikke holde ud, og jeg har ligget der i min seng så mange år der. Jeg kan ikke holde ud og bare ligge hele dagen uden at bevæge mig, uden at komme op. Det er det eneste, jeg kommer op, det er at gå lidt rundt. Jeg har været her i min lejlighed mange år her. Uden sådan rigtigt at komme ud og sådan noget. Så det eneste jeg sådan bevæger mig, det er når jeg rejser mig op af min seng og går lidt rundt og tager en mad eller cola eller sådan noget. Så er det derfor jeg lige går op af min seng en gang i timen og lige eller gør et eller andet der, bare lige for at strække mig og sådan noget. Men jeg vil lægge mig hen og se det der nu. Jeg skal have en god dag også.